så er vi rykket udenfor, og jeg håber ikke, at støjen fra vejen den er alt for kraftig. Vi skal igen Kølster, som jeg jo var nede ved, de ligger jo nede ved årstiderne, eller oppe ved årstiderne er det vel. Og jeg var inde i gårdbutikken der og købe. De har lavet den her Berlinerweisse, og det er jo noget, der er lige mig. Elsker Berlinerweisse. Og så det kan jo kun blive godt. Også, altså specielt så når ikke vi sidder her i sådan noget sommerlig vejr, det er varmt og det hele der, ikke? Altså så er det her jo simpelthen den perfekte sommerdrik. De skriver selv: en syrlig og aromatisk økologisk Berlinerweisse, brygget på pilsnermalt og rå hvede, syrnet med mælkesyrebakterier og tilsat hindbær. Ikke så meget fis der. Og ellers 4,5%. Så det er jo igen noget, som man uden problemer kan sidde og drikke. Det er ikke noget, man bliver lagt ned af. Men hvad ser vi? Vi ser ufattelig flot farve her. Og vi prøver at dufte til den. Men altså, hindbærduften, den er så intens. Ikke? Virkelig lækkert. Ikke? Hindbær, og så den der sådan lidt syrlige, der også ligger. Det er hvad det er. Det er simpelthen, det er duften af sommer. Og må ikke også det bliver smagen af sommer. Skål. Prøv at høre. Det er en varm sommerdag. Så er det altså sådan noget her. Der er ikke, altså, prøv at høre. Det er sådan rimelig no nonsense, om man vil, i forhold til smagen. Det er syrlig hindbær. Og det er ikke super komplekst eller noget som helst, men det smager tæske godt. Det er, ja, ikke? Simpel øl, Berlinerweisse, når det er bedst. Og det kræver selvfølgelig, at man er til det. Der er nogle mennesker, som givetvis, at det vil være for syrligt for dem, fordi der er noget syre i den. Det er ingen tvivl om det. Og man gerne vil være. Men kan man lide det syrlige, og smagen af hindbær, så er Kølsters version her, det er altså bare godt. Så den vil jeg sidde og nyde her. Så endnu en gang skål og god sommer og god sommerferie til dem af jer, der har det. Berlinerweisse, perfekte sommerdrik.